Hej, vi er Nikolaj og Anna, og vi vil gerne fortælle jer om Galeras-vulkanen. Allerførst vil vi begynde med at vise, hvor vulkanen rent geografisk set ligger. Bagefter vil vi gå ind i, hvilken vulkantype det er, og hvordan den er dannet. Og så vil vi gå nærmere på et udbrud i 1993, hvor vi så også har en video med et vulkanudbrud. Det er så fra 2008. Og så har vi også en konklusion på, hvilken type lavabjergart det er. Og til sidst kommer vi ind på vores jordskælv fra 1960, som var i Chile. Som den røde pil viser, ligger Galeras-vulkanen lige mellem den sydamerikanske plade og Nazca-pladen. Hvis man går lidt længere ud, ligger vulkanen som en del af Ring of Fire, som er et 40.000 km bælte, der strækker sig, som I kan se her på kortet. Og det er et område, hvor der er specielt mange jordskælv og vulkanudbrud. Derfor Ring of Fire, fordi det er et meget voldsomt område at befinde sig i. På det her billede er vi så gået lidt tættere på vulkanen, hvor pilen viser, at Galeras ligger lige et lille stykke ude for byen Pasto, som er en mindre by i Colombia. På det her billede ser I så, hvordan Galeras-vulkanen er dannet. Som sagt ligger den mellem Nazca-pladen og den sydamerikanske plade. Og denne her pladerand, den ligger på, det er en destruktiv pladerand. Og det er ikke bare en destruktiv pladerand, det er et sted, hvor en oceanmundsplade støder sammen med en kontinentalplade. Og fordi at der ikke længere inde på oceanmundspladen er noget fast, der ligesom holder den tilbage, så er det den, der glider ned under kontinentalpladen. Og når den kommer ned, og når oceanmundspladen kommer ned under kontinentalpladen, vil den på et vist tidspunkt begynde at smelte, og der vil altså komme magma op fra jordens indre, som altså kan komme op og danne en vulkan. Galeras ligger også, som I kan se på billedet, på ved Andesbjergene, som altså er en bjergkæde, der også er dannet på samme måde som vulkanen. Op på toppen af Galeras er der et stort hul, som kan ligne sådan et stort krater, men fordi det er så stort, så hedder det en caldera. Og som I kan se, kommer der på billedet røg op forskellige steder. Og det er så fordi, der er flere forskellige krater på Galeras. Der er et aktivt krater, altså som er i særdeles grad aktiv, og så er der så 3 mindre aktive kratere. På billedet her ser man, hvordan en caldera dannes, meget sådan forenklet. På billedet A sker der et vulkanudbrud, hvor magma ligesom kommer op, og der strømmer lava ned af vulkanens sider. Ved billedet B, der kan man se, at der under vulkanen er et tomt rum, eller i hvert fald delvist tomt rum. Og det er altså magmakammeret, som er blevet meget tømt efter det her udbrud. Og den flade, der så ligger her øverst, eller det der tilbage af vulkanen, det er der ikke rigtig noget, der holder det her nedenunder. Og derfor vil det altså have nemmere ved, som I kan se på billedet C, at falde sammen. Og det vil altså gå ned i det her tomkammer og fylde det ud, og så vil der altså komme en fordybning allerøverst oppe. Og det er sådan det, man ser som en caldera. Det kan dannes på mange flere forskellige måder, men fordi Galeras er dannet på den her måde, vil jeg bare fremhæve den her specifikke måde. Her har vi så byen Pato med knap 3.000 indbyggere, som holder stærkt øje med vulkanen, som har været i udbrud i cirka 3.477 gange. Så jeg vil gerne lige vise jer et blik eller en kortfilm, hvor der var et udbrud her i 2008. Og det er så sådan, at det startede i klokken 20 i lokaltid. Og her kan vi så se en masse lys, som er simpelthen lava, der bliver sprunget ud af vulkanen. Og den har jo været meget aktiv i mange perioder.
I 1993 omkom 6 vulkanforskere og 3 turister i det, at de selv kravlede ind i Galaras vulkanens krater for at udforske vulkanens udsvingning af gasser. De vidste dog godt, at det kunne komme når som helst med deres udbrud, eller med dens udbrud. Men de tog ikke til situationen alvorligt nok, og de havde heller ikke hjelme på. Du ser dog her på billedet, at han har hjelm på, men det her, det skete også lige før de gik kravlet op til vulkanen. Og det er faktisk en af de, eller det er faktisk årsagen til, at de simpelthen bliver ramt af de her glødende stenblokke, som kom trillende eller springende. Sidste gang Galeras var i udbrud, eller ikke sidste gang, men da i 1993, der blev siliciumindholdet målt til at være 54%. Og også temperaturen, den blev målt til at være omkring 1000 grader. Det gør, at vi kan placere den i den her kategori, altså andesit-kategorien. I 1960 var der et jordskælv i Chile, og det var meget tæt på byen Valdivia, altså epicentret lå meget tæt på Valdivia. Og det er en af de mest kraftige jordskælv, der nogensinde er blevet målt på Richterskalaen. Det blev målt til 9,5. Og med den her kraftige størrelse, der kostede det altså også 1700 mennesker livet. Og desuden var ødelæggelsen virkelig, virkelig omfattende i store dele af Chile, hvor der i alt var ca. 130.000 huse, som blev ødelagt. Desuden førte det her jordskælv også til en meget kraftig tsunami, som bredte sig hele vejen til Hawaii, Filippinerne og Japan. Her kan vi se på billedet, hvor det startede. Og på det næste billede, der kan vi så se hvordan tsunamien har bredt sig. Og vi kan se, at det faktisk har gået næsten, jeg vil nu kalde det 23 timer, næsten et helt døgn, til at det har ramt Japan og udryddet store dele af byen. Her har vi så nogle billeder fra jordskælven, og så kan vi så få en rigtig god fornemmelse af, hvor voldsomt jordskælven har været. Og hermed slut på vores oplæg. Tak for opmærksomheden.